Hej alle sammen. I dag der skal jeg male noget graffiti, og bare lige for at fortælle lidt om, hvor vi er. Så er vi i London, i Leek Street, som er, ligger lige ved siden af London Eye, London Bridge, som er en tunnel, hvor man vil lave lovlig graffiti. Og der er sindssygt mange talentfulde graffiti-artister her. Den eneste regel, der er her i tunnelen, er, at man må ikke overstrege noget eller overmale noget, hvis ikke man kan gøre det bedre selv. Det er i hvert fald mit billede af, hvordan en skønhedsdronning skal se ud. Jeg håber, I kan lide det.